Altså, jeg synes, det går godt at sidde der, så vi spiller farming. Ja, det gør vi ikke. Jeg bare kommenterer lidt. At farming, jeg har opsat den der med mods der. Det var ikke så. Altså, der er fucked up, så jeg kan ikke, desværre ikke optage videre på den. Så, men hvis I, det var bare lige en lille spørgeting info. Hvis I får, finder et map, der ikke er kæmpestort, så send det til mig. Fordi det er lige sådan, at jeg mangler lige nu. Fordi det er bare lige det, jeg skal bruge. Og, ja, og jeg har faktisk et lille shoutout også, at FarmingSimulator.dk 41. Dem skal I gå ind og subscribe på. De laver nogle rimelig fede videos. Synes jeg i hvert fald, men jeg tror, det var alt herfra. Det kan være også et deres. Eller for real. Ses YouTube. Hej hej.